Er dit parforhold gået op i leverpostejmadder, børn og bleer, og er kærlighedslåsen blevet rusten og træt, så kunne svaret måske være et åbent parforhold. Et åbent parforhold er sådan helt grundlæggende et forhold, hvor man er enige om, at det er okay, at der er mere end to, at man kan være intim med mere end hinanden, og det er, kan være seksuelt intim eller intim på andre måder, men det er altså noget, man har besluttet i enighed. Ifølge Sara Skaarup er jalousi ofte en af de faktorer, der gør åbne parforhold kompliceret. Naomi Hagelberg, der til daglig er folkeskolelærer, er erfaren inden for åbne parforhold, også kaldet polyamori. Hun har selv prøvet kræfter med åbne parforhold, og ser ikke jalousien som noget problem. Allerførste gang var det en succesoplevelse, da jeg oplevede, at min kæreste havde en anden, da han første gang var sammen med en anden. Og det var en succesoplevelse, fordi at jeg havde på det andet tidspunkt også en kæreste, der havde haft det lang tid. Eller dengang var det så en elsker, fordi vi havde ikke udviklet følelser for hinanden endnu. Så jeg havde den der følelse af, at jeg har det her fantastiske sexliv. Og jeg bringer masser af glæde hjem i forholdet. Vi havde vores sexliv eksploderet jo derhjemme, fordi lige pludselig så var jeg jo oppe at køre konstant hele tiden. Men hvis du, modsat Naomi Hagelberg, synes, at jalousien kan være en udfordring, er der gode råd at hente. En af de ting, som man kan gøre, det er at prøve at mødes med tredjeparten, altså den, man er jaloux på. Fordi det ofte viser sig, at det er mødet med det, man er bange for. Så holder det faktisk op med at være helt så skræmmende, hvis man kan se den anden ind i øjnene og mærke, at der er respekt, og at tredjeparten ikke har intentioner om at løbe med ens kæreste. Ifølge Naomi Hagelberg er der særligt et område, man bør have for øje, når man jonglerer med flere bolde i luften. Mit allerbedste råd, og det som jeg tror alle polyer siger, er dialog. Snak. Kommunikér. Få snakket med hinanden. Altså, og det kan være rigtig, rigtig svært nogle gange, hvis folk ikke er vant til at være meget åbenmundet. Men det er det eneste, der ødelægger alle monstrene inde i jeres hoveder. Det er ifølge Sara Skaarup vigtigt, at man ikke kaster alt over styr, når man vælger at åbne sit parforhold. Der er mange gode råd, man kan give til folk, som prøver kræfter med det her. Hvis man er ligesom ny på feltet, så plejer jeg at sige til folk, at baby steps er en rigtig god idé. Det vil sige, at hvis man har levet helt traditionelt og tager den her snak, så er det en god idé, at man ikke fra den ene dag til den anden kaster alle aftaler over bord, men at man måske tager et lille, det kan også være et fælles skridt sammen ud i det mere frie seksuelle. Så er du blevet tændt på ideen om et åbent parforhold, er spørgsmålet blot, hvordan du får det præsenteret for kæresten. Altså man kommer ikke udenom, det kræver noget mod. Altså man kan ikke sige det uden at sige det, så man på et eller andet måde må man sige, nu vil jeg gerne have dig til at være helt åben i sindet sammen med mig. Jeg har noget, jeg gerne vil diskutere med dig, men jeg er lidt bange for det. For har du ikke lyst til at se den her film sammen med mig? Jeg siger ikke, at vi skal det, men jeg vil bare gerne have, at vi kan snakke om den slags ting. Og skulle du være nysgerrig på, hvad et åbent parforhold betyder for dig og din kæreste, så har Naomi Hagelberg svaret. Og lige pludselig så må du gerne, og du er sammen med folk, og du bliver begæret. Og du indser, at jeg er ikke kun til den her en person. Jeg kan faktisk være noget for mange. Så bliver du fyldt op af energi. Og det, når du så er hjemme hos din partner, så er du fuldstændig fyldt af energi. Og partneren oplever det også, og det gør, at jeres forhold typisk blomstrer op.